Velkommen. God fredag og weekends. Jeg har lige kigget mere på det der bolig. Jeg er ved at kopiere SD-kortet der. Så det skal lige være en kort video, fordi jeg vil tænke mig at lige uploade den her. Også mens det andet uploader her. Så jeg har lige brugt halvanden time mere til at kigge på de der boliger. Jeg har den der film, der hedder Flamme og Citronen. Jeg vil se færdig, du har en film, Danmarks Radio sendte i går. Og så trykkede jeg spil forfar. Så vil jeg lige se, jeg skår. Det er fint vejr, jeg er ved at lufte ud. Igen, jeg har haft dørene over, fordi jeg sidder og snakker halvanden time der. Men det er jo helt ude, og de der ejerboliger, det er jo, helt kommet ud af her. Så. Men det er jo kun godt for dem, som har været heldige at købe ejerbolig i København. Området her, Københavnsområdet, købe hus. Og kunne opleve de der kæmpe prisstigninger de sidste 20 år. Eller bare de sidste 5 år. Det er jo nærmest stadig 50% bare på de sidste 5 år. Er ejerlejlighed stedet nærmest 50%. De sidste 5 siden af 2015, der er nogen, der er stedet nærmest 100%. Så det er jo helt vildt jo. Så det er jo sikkert, bare på de sidste 10 år er det sikkert fordoblet priserne på huse og sådan noget. Jeg ved ikke, meget husene er stedet på 10 år, men det går jo, det er nærmest stedet 100%. I hvert fald ejerlejligheder er jo nærmest stedet, de er i hvert fald stedet 100% på 10 år. Nok ikke husene, men de har stedet rigtig meget der på de sidste 10 år. Yes, kan I have en god weekend? Det skulle bare være en kort video.